Ved du, hvad aktiv dødshjælp er? Nej. Ja. Nej. Nej. Man kan købe et selvmord i Schweiz. RIP. Hvad er din holdning til aktiv dødshjælp? Det synes jeg ikke så godt om. Jeg synes heller bare, at man skal lave selvmord så. Men vil det ikke være nemmere bare at tage det ned og så gjort på en ordentlig måde? Altså det er jo på en måde godt, fordi hvis man ikke vil leve mere, så kan man i stedet for at begå selvmord. Hvis man er ved sin sådan fulde bevidsthed omkring det, så tænker jeg, at man burde have ret til selv at bestemme over det i vis omfang. Jeg tænker, at man skylder sig selv at have sin familie og ting med indover, inden man træffer et så vigtigt valg. Altså, så man skal måske have en eller anden form for samtykkeerklæring om, at det er noget, man har diskuteret med sine nærmeste pårørende. Men er der ikke nogen nærmeste pårørende, så er det jo ens egen sag. Jeg er for aktiv dødshjælp, fordi jeg synes, at det er et hvert menneskes ret til at bestemme, om man har lyst til at afkorte sit liv i en dyb krise. Selvfølgelig skal man ikke. Jeg går ikke ind for, at man bare skal tage livet af sig selv, og man har også en forpligtelse over for sine medmennesker, men jeg ved jo, at dem, der overvejer aktiv dødshjælp, de er jo i en dyb kritisk tilstand i forhold til noget sygdom. Og så synes jeg, at i stedet for, at man er nødt til at tage ned til Schweiz, hvor det er legalt, så burde det være legalt her i landet, og man burde kunne få hjælp til det. Når man er så syg, så livet ikke giver nogen mening, hverken for sig selv eller ens pårørende. Så det er min holdning.